Hej og velkommen igen. Prøv at se, hvad jeg har her. Det er nemlig rigtigt. Det er en pakke. Den stiller vi lige herhen. I stedet for, at jeg skal snakke om noget igen, jamen så får jeg lige lov til at se et pinligt billede af mig, for da jeg var lille i juletiden. Så hold nu kæft, hvor har jeg langt hår der, og hvor ser det irriterende ud. Fuck, det er da vildt. Og du kan, jeg ligner sådan rigtig rock'n'roll, og hvis det ikke engang skulle være løgn, så har jeg faktisk sådan nogle, det der vanesko, og jeg ved ikke, om I kan huske det, med sådan nogle fucking skakmønster på, eller sådan noget. Men altså, mit hår, det er i hvert fald utrolig irriterende at se på. Og så har jeg bare en t-shirt, hvor der bare står Combat Force, man. Som jeg bare lige har været i krig eller et eller andet. Og selvgitaren, det var fandme fedt. Jeg har faktisk stadigvæk den der, men jeg tror ikke, den virker mere, desværre. Jeg tror, jeg har været lidt voldsom med den, men det skal det, ja. Sådan det er jo. Men ja, det var i hvert fald gode tider. Jeg synes faktisk, det er sjovt at se tilbage på sådan nogle billeder der. Fordi at dengang med lille, der oplevede man julen på en helt anden måde. Der handlede det fandme kun om gaver. Og det gør det sådan set stadigvæk. Så. Og når vi siger gaver, jamen så har vi jo en lille present, som vi har fået min mor. Nu tror jeg, at jeg vil pakke den op, fordi den ser sådan, jeg tror den er god, den her gave. Jeg pakker den op uden at kigge. Jeg kan i hvert fald mærke, det er plastik. Det er en foldet vasketøjskurv. Og det er simpelthen fordi, I drenge kender det. Når man ikke lige gider have noget tøj på, jamen så smider det man det bare. Eller hvis det skal til vask, jamen så bliver det bare smidt. Oh! Og den kan vi sgu nok godt bruge. Og fuck, jeg er god til at pakke den sammen, men det er ligesom sådan en greenscreen-agtig ting. Man kan bare nok ikke bruge den her som greenscreen, desværre. Fuck, jeg er god! Prøv lige se! Ej, hvor er det åndssvagt. Hvorfor er jeg så god? Ja, okay. Står jeg ikke. Hvad fuck? Læg dig ned. Tusind tak så med, og så ses vi i morgen den 17. december. Og husk, den 18. december, der er jeg i Aalborg. Fuck. I Aalborg for at besøge Christine og lave lidt med splæge. Så fuck, det var pro, det der. Nå, tusind tak for med, og så må I have det rigtig godt. Til vi ses i morgen. Ej. Er det...